Action. Og god aften. Velkommen. Jeg bliver ved med at snuble over hjørnerne her. Yes, jeg glemmer, at jeg har et stort telt i stuen. Men velkommen igen. Det er søndag aften klokken 5. Jeg er ved at lade mit JVC-videokamera op, så jeg kan spille videre på de der spilmaskiner. Jeg vil uploade, og den kører stadigvæk. Det kan altså godt tage en, når mit internet driller lidt, det kan godt tage en lille time at uploade sådan en video, 45 minutter eller en time og sådan ting. Og det er altså ikke bare sådan lige til at uploade 100 videoer, der er så meget. Ja, det skal også folder, der skal beskrives, så man skal også lige overblik oven i hovedet, hvor mange dele og alt muligt. Så. Men det her er hygge med at tænke på, så man får noget, det er en Mongo madskue video, jeg tænker simpelthen på at få noget ordentlig mad i maven. Nu vil jeg jo lige lave en gang bouillonsup. Jeg har jo købt friske gulerødder. Yes, temperaturen er faldet lidt, nu er den nede på 25. Og det virker ikke sådan ubehageligt. Man skal selvfølgelig vende sig til, at det er lidt køligere. Det er super dejligt, og det bliver endda også køligere i morgen. Man kan godt mærke, at luften er blevet kølig allerede nu. Ja, det blæser allerede godt ind her. Så også lige luk her. Mens jeg står og snakker. Jeg har snakket 7-10 timer siden i går. 12 timer. Rigtig meget. Så. Nej, jeg tænkte på, lad os lige. Det tager ikke så lang tid at simpelthen købe nogle gulerødder netto. Og skrællet to gulerødder, et stort løg. Og oksebouillon terning. Det er så en hønse. Den er så tom. Jeg har masser af det. Det er bare at spise løs. Det smager godt. Jeg kan godt lide det. Yes, jeg har så en 250 kroner tilbage. For nu resten er til indtil min YouTube-penge kommer. Men det er jo nok til at købe alt det her. Gulerødder og sådan ting. Yes, der var en subscriber, der gjorde opmærksom på, at der måske gulerødder og 3 kroner posen ned. Så jeg har ikke set det, fordi jeg ikke tømt min postkasse. Så det skal jeg også lige ordne. Jeg skal ned og tømme min postkasse. At der er måske, hvis der er netto-reklame, hvis der er gulerødder til 3 kroner per pose, så skal jeg nok lige have 3 poser. Så kunne jeg lige slidte dem ud, og så lægge frysen ned i min fryser, og lægge dem i sådan nogle fryseposer. Jeg har problemer med mine gulerødder, det er rigtig holder sig. Så kunne jeg jo købe 4 poser, og så simpelthen få dem snittet ud. Yes, men det er ved at forsøge at lave noget suppe nu så. Og så skal jeg lige få vasket. Den her skal jeg bruge til at måle mit vand op. Så jeg skal lige få vasket af her. Nej, det tager lang tid. Hvis det tager en lille time at uploade hver video. Og man lige pludselig man har 10 videoer. Jeg havde 12. Det er ikke alle, der tager lige med mit internet, hvor jeg har drillet mange uger. Efter de har lavet noget med mit mobilnetværk i området her. Det var lukket en halv dag, så efter det har der været masser af problemer. Både stå og langsomt. Så. Ja, det er kun mig. Der har også været problemer med mobilnettet, at folk ikke kan ringe til 112 og alarmcentralen og sådan noget. Det er kun mig, der har været nedbrudt i Danmark 4 gange her på Sjælland. Mobilnetværk, folk ikke kan ringe til alarmcentralen og 112. Det er måske det at gøre, at det er sådan generelt, at telefonnettet har været dårligt de sidste par uger. Hvor det er, de er ved at opgradere deres telefoner. Yes, det var lige værst. Den her, der bruger jeg til mit frugt. Den har jeg haft købt en genbrugsbutik til et eller andet mindst 20 kroner. Og den her ske, og den her skal jeg bruge nu. Vi skal have noget lidt over en halv liter væske i vand. Så.
Nej, jeg kan rigtig godt lide det her, og det er længere, jeg træffer mig sygt meget. Lavet jeg jo næsten af det her. Det er ikke kun det. Jeg spiste overhovedet ikke noget kød i 4 år. Yes, jeg træffer mig altså også over 55 kilo. Det er klart, hvis man hverken spiser kød. Jeg spiser overhovedet ikke noget sukker eller kød eller noget som helst. Jeg har ikke noget fedt. Jeg tror ikke engang, jeg brugte fedt på brødet. Og så cyklede jeg 25 km om dagen. Næsten 1000 kroner om måneden, og 1000 km om måneden. Det tabte jeg mig altså også over 1 kilo på om måneden. 1,5-2 kilo. Man taber så mest i starten, det er klart. Man kan ikke blive ved med at tabe så kilo om måneden. Hvor mere ens vægt falder, hvor sværere er det at tabe sig. Så. Men så vil jeg altså ikke leve igen. Jeg skal have plads til, at jeg kan spise nogle kiks eller en pizza en gang om ugen og sådan noget ting. Jeg skal selvfølgelig ikke have pizza 2 gange om ugen, så jeg skal have plads til, at jeg kan spise en pizza eller burger en gang om ugen. Det kan man også, de mennesker, som træner og sådan ting, de kan sagtens spise. Stort, lækkert i weekenden. Og så vil jeg så til dagligt. Yes, nu skal vi have noget fyld i suppen her. Det er nok meget, det er ret billigt. Bare spole en masse på olievandet. Jeg tror ikke, om jeg skal gøre det. Der er lige en plade nudler tilbage. Så det kan vi da også godt filme. Nej, jeg lagde mærke til det der Sony videokamera, jeg filmede på min skærm, og lavede sådan en del en A, B, C, D, og det, det var sådan helt buet. Så det er altså ikke særlig godt videokamera, det der Sony CX22, den jeg købte 2 af. Med linsen, det ser helt buet ud, når man filmer på skærmen. Ja, som om det var sådan en actionkamera. Ligesom hvis man ser på det her. Så der kommer det også lidt buet her. Grunde af linsen er sådan helt mærkeligt, så var det der Sony og videokamera også. Yes, der er røg en pose mere her. Nudler, nu har jeg tændt på suppen, så nu skal vi i gang med at skrælle. Lad os tage en yes, der er 4 poser nudler mere, med 4. Yes, der er 16. Der er 16 plader nudler, så der er jo masser. Yes, lad os få tørt den her lille skål af. Men jeg skal så set bare have noget fyld i den her. Lad os få den her skål. Jeg har simpelthen fået vasket så fint op. Nu vil jeg ikke have alle crap stående. Så jeg har forsøgt at holde det sådan lidt nede, så jeg ikke har en stor opvask igen. Det er meget rart at komme ud til køkkenet. Der er ikke bare en kæmpe opvask. Der er ikke sådan en kæmpe opvask, der har stået flere uger. Det er meget rart. Og hvis jeg havde plads til det, så ville jeg egentlig gerne have en sådan opvaskmaskine. Det vil jeg rigtig gerne have. Og så er ikke særlig meget, som 3.000 kroner eller 4.000. Så det kan man også købe på afgavelsen og vedvarer. Så vil jeg meget gerne give 5.000 for en god opvaskemaskine. Du kan have 10 år måske. Det er 400 kroner om måneden om året i 10 år. Det får du vaske op, så træner jeg rigtig godt min hjerne. Jeg skal lade bare vandet løbe nu. Jeg skal bare have skrællet det her overstået. Jeg tror at klokken er en kvart over 5. Men når jeg er færdig med det her og får sat det over, så vil jeg lige cancele det, der er nu i køl nu, og så vil jeg lige presse den her upload.
Altså, den kommer efter den sidste, som vi uploader nu. Jeg tror godt, der vil lige få nemt. Og men det er søndag, det er sådan 1. februar, nej, 1. september dag. Min regning bliver trukket i morgen, og der står penge klar. Der er kun 15 kroner i overskud. Kontoret, jeg har husket at give 100 kroner til Netflix. Som er 99, så bliver trukket en gang i næste uge. Så det er sådan meget knæbent. Så har jeg 250 kroner tilbage eller andet deromkring. Det er 10 kroner om dagen, jeg har indtil min julepenge kommer. Det er jo også nok hver tredje dag, jeg har gået ned i Netto og købe et andet 30 kroner hver tredje dag. Så næste uge her køber jeg slet noget indtil næste weekend. Så næste weekend kan jeg lige købe en sodavand til 5,70 kroner eller 2 sodavand. Så skal jeg ikke have noget chips, skal jeg ikke have noget mel og kris. Yes. Så det kan godt lade sig gøre. Det er også fordi jeg har alting. Nu er der jo suppe der sat over. Det skal lige koge op. Og så skal det koge en 15 minutter. Yes. Men kan I have en fortsat god søndag aften. Jeg vil uploade den her nu her. Den er på 61%. Yes, godt.